Velkommen til min arbejdsplads. Jeg valgte først og fremmest jobbet, fordi jeg var mekanisk interesseret. Og så stod jeg en dag, og så jeg nogle flyvemaskiner let og lande, da jeg arbejdede med et bidjob herude i lufthavnen. Jeg kender ikke nogen, der sådan ellers er i den her branche her. Så rent faktisk var det et tilfælde, ved jeg havde et mellemarbejde som jord og betoner, lige efter jeg var færdig med gymnasiet. Og så jeg flyvemaskinerne ude på banerne derude, og så tænkte jeg, at det var lige der, jeg ville være. De bedste arbejdsopgaver, det er at køre motor og lave motorerne. Den her skal skifte oliefilter. Den her skal skifte fanblade. Den her skal skifte fuelpumpe. Den her skal skifte fanbladene. Den her skal til Volvo og laves. Den her kommer nok ikke ud at flyve mere. Det med, at man går og laver en flyver, der skal op og hænge i 10-12 km højde bagefter og sådan noget, det er selvfølgelig utrolig fascinerende, også med al teknikken og sådan noget, det er klart. Selvom man måske tit går med den samme kollega, så møder man mange andre mennesker i de samme arbejdssituationer. Så derfor så er det vigtigt, at man kan samarbejde, det er klart. Ja, så kan der også være ting som lokumsarbejde, og det er jo ikke altid så spændende. Jeg kunne godt tænke mig at satse på at få et typecertifikat på en flyver. Eksempelvis den, der er her ved siden af os, en 30, en Airbus-flyver. Fordi det giver nogle muligheder for os at komme ud rundt omkring i verden og lave nogle flyvemaskiner derude. Jeg ved jo, at der er mange af mine lærlingekollegaer, der tager på praktikophold i udlandet, blandt andet England, og laver gamle militærflyver, Spitfire og sådan nogle ting. Gå efter en uddannelse, der har en passende længde i forhold til, hvad man selv ønsker, så man ikke giver sig i kast med noget, der varer i mange år, hvis det kun er få år, man ønsker at være under uddannelse.